Vi laver en byttehandel. Jeg får min vare, jeg får 3 pakker smøger, så får du en økse. Ja! Ah! Hey! Martin. Musa. Er det her din første store vandretur? Nå ja. Første vandretur. Har I fundet? Ikke andre. Hej. Han skulle på noget teambuilding med sit arbejde. Har du boet her i lang tid, eller? Jeg har boet her i... et års tid, eller sådan noget? Nej, jeg har boet her i... i 10 dage. Nå, okay. Ja. Vi mænd, vi egner os faktisk slet ikke til at leve sammen med nogen. Er du skæv, eller? Der er ikke noget mystisk ved Martin. Han er moldelig. Nej. Jeg har sgu prøvet alt muligt. Jeg har prøvet løbeklub på en halv Ironman. Men jeg har ikke kunnet mærke noget. Her kan jeg mærke noget. Wow. Den kraften, som du har i øjnene, det er helt unikt. Hvad laver han? Slip ham! Sænk byer! Hold kæft! Hvad er det for noget tøj her? Enten så er du blevet sindssyk. Ja! Oh! Ja! Eller så er han også en del af en ring af internationale narkosmuglere. Kommer gummistøvlen, inn og leter etter dem.